Folkens, og velkommen til en ny video her på min kanal, på min blogkanal. I dag, der laver vi kartoffelmos med nuggets, som jeg skulle have sagt, fordi jeg er ordspasser i dag, åbenbart. Jeg har min ven Mathieu med, som der hedder Mathias, men jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder ham Mathieu. Det er lidt bongo. I dag, der skal vi lave, som sagt, kartoffelmos med nuggets, fordi jeg ikke lige magter at lave andet i Markus' køkken. Vi starter ud med sådan en lille sodavand her, der skal ud. Den har jeg rystet for ham, så det er dejligt. Jeg har altid mit æblebrød. Når den var rystet, fed snak. Så siger vi lige skål nu. Så er vi klar til at lave mad. Jeg drikker hunden. Vi starter med at finde noget kartoffelmos. Skål! Hold din kæft, gå ud af det. Vi starter med at finde noget kartoffelmos. Og lasagne. Hold nu kæft med de lasagne. Det bliver lidt en spongoblok. Det her, det bliver ikke noget seriøst. Vi starter med at finde noget. I starter med at finde jeres kartoffelmospulver. Eller så finder I en... Hvorfor kan jeg egentlig stille? 2 sekunder. Og nuggetsene. Ja, vi finder lige ud. Kom ud med nuggets. Ja, Mathias, find lige kartoffelmospulver. Prøv lige at finde det. Her kan nuggetsene. Det var godt. Kan nuggets. Ja, Mathias han fandt nuggetsene, jeg fandt en skål. Så skal I bruge en gryde. Men det er ikke en stor gryde, men heller ikke en lille gryde. Det skal være sådan, den lige passer med klokkeværket. Så tager jeg og fylder en smule vand i. Meget vand skal jeg bruge. Skål. Det ved jeg ikke, vi prøver. Jeg drikker hunden af. Skål! Så sætter I det til at koge. Så små 5 minutter. Så forbereder vi de andre ting. Så finder I noget smeltet smør eller noget persille. Persille gør livet nemmere, har jeg fundet ud af. Så tager I ryster jeres persille. Bare sådan på 8 sekunder. Tager jeg hælder en lille bitte smule persille i. Nej. Ned i bunden. Sker! Okay. Hvad sker der, din skid? Så finder vi salten. Ikke for meget salt, men heller ikke Men lidt se salt. hvor lasagne det ser ud. Lasagne. Kartoffelmos. Jeg tror, jeg har for meget salt i. Ja, så stop. Så hælder I en god smule salt i, eller en god smule rasp, Ja. som Mike ville have sagt det. I kan lige se her. Du går bare væk ved kameraet. Så Forkert skab. Hvad? Forkert skab. Se. Hold nu op! Godt, nu har de set. Jeg filmer over min MacBook Pro, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl om, hvor spongo kameraet ser ud. Så venter I på, hvad det koger. Hvad er det, jeg mangler? Det er rigtigt. Du ser Så ret. tager I... Hold nu kæft! Så tager I og åbner jeres kartoffelmos, og kæft, man der er noget at drikke. Shit, man, jeg var der lavet noget. Så tager I og åbner jeres kartoffelmos. Hvis jeg ikke var så spongo til. Så venter I fortsat på, at jeres vand det koger. Så jeg kommer til at lave alt for meget. Det er bare godt. Nå, med 20, vi deler bare sådan en enkelt her, fordi så sulten er jeg heller ikke i dag. Der er mange, der ville have gjort det, ikke ville proppe kartoffelmospulver i. Det gør jeg ikke nu. Det venter man med. Så venter I på, at vandet det koger. Og der tror jeg faktisk bare lige, at jeg klipper til. Fordi, ja. Der klipper vi til, så... Så er vi tilbage. Nu er vandet begyndt at koge. Så tager I vandet, og så finder I en pande. Det var det, jeg skulle have sagt. Så finder I en pande. Hvor er panden? Så tager vi sådan en pande her. Den blev håndtaget. Fuck det. I finder en pande, der ikke kan gøre sådan her. Tager I. Shit, man, nu strisser det på armer. De er efter os nu. Okay, så tager I noget persille. Fylder på sådan en fætter her. Bare en smule på. Ikke for meget. Jeg giver lidt at komme ud for tidsmanden. Ja, tak. Så tager I. Så gør jeg lige sådan her. Finder I lige sådan... Hvad finder I? Jeg tager sådan en træ i en her, som jeg nogle gange bruger. Godt. Slukker I for jeres varme vand. Og så er der nogen, der tænker, hvor fanden gør jeg nu det her? Så lader jeg vand først oveni, før jeg har proppet kartoffelmospulver i. Bare en lille bitte smule, ikke for meget. Heller ikke for lidt. Bare sådan en lille bitte smule der. Og så tager I lige og rører det rundt. For at det lige kommer ud. Shit, men det gør jeg jo, men det gør jeg jo om et uge. Så rører jeg det rundt. Og panden, den bruger vi til nuggetsene. Hvor er de der? Så er det blevet rødt rundt til en god gang vand.
Så er basillen begyndt at smelte. Det var da dejligt nemt. Det var da dejligt roligt, som han lige pludselig blev i Marcus' køkken. Ja, Marcus' køkken, det burde altid være... Ej, nu får jeg... Så tager I 10 nuggets, eller hvor mange nuggets nu skal have mig og Mathias. Vi skal have 10 nuggets. Jeg er ikke lidt. Så tager I dem, prøver dem på, og så venter I bare på, at livet det bliver varmt. Og 10, det står Så har vi 5 hver. Det var fandme flot til. Det er fordi, min hjerne den, har fået lidt flere hjerneceller end sidste gang, jeg rammer. Nå ja, du var her faktisk for en uge. Så tager I dem, lægger dem på. Der er 10. Godt, Markus, du kan tælle det. 1, 2, 3. Så har I her. Så tager I sådan en her. Kender I en saks? Eller hvor meget nemmere, hvis du havde været min kamera med. Det skal vi ikke diskutere mere om. Så tager I jeres kartoffelmorspulver her. Drys så forsigtigt ned i. Som sådan en lille bitte baby. Det dufter dejlige kartofler. Det er sjovt, det har ikke engang med en skid med kartofler at gøre. Det dufter godt! Ja, det sagde hun også i går. Så røg det rundt. Isabella Hvid bliver ved med at skrive til mig. Julie Hvid. Nej, Isabella Hvid. Nå. Så får I sådan... Nu skal jeg fortælle det. Sådan en klam konsistens. Den bliver klammer. Og I holder bare øje med jeres nuggets. Og så ikke taget Det er fordi vi er mesterkokke, så... Kunne du ikke lige finde mig en lille stjerneskruetræ? En rummet. Nå, er de her, ikke godt? Ja, ellers så find lige den der lille skruetrækkerting, jeg har. Så tager I fortsat og hælder noget vand op i her, indtil I får den konsistens, I gerne vil have. Eller jeg bare lige en masse vand i. Og de sprut. En stjerneskruetrækker, den ligger et eller andet sted derinde. Så rører I bare rundt. Indtil I får den konsistens, I gerne vil have. Hvad? Den lille, ja. Flot for noget. Bare lige, Mathias, bare kom med den. Kom nu bare med den. Ja, fint. Så hælder I en lille, jeg vil gerne lige have den lidt tyndere, så I hælder bare lige en bitte smule mere. Men I det så efter egen behov. Og nu finder jeg lige en kaffe. Isabella Hvid godt. Hun skulle på sådan noget skib, det godt. Vender I den bare lige. Det kan I ikke lige se nu. Det må I faktisk undskylde. Det er min første madvlog, så jeg ved ikke lige, hvordan det bliver. Og nu smager jeg også rundt med tingene. Men hundene skal jo også have. Jeg har 2 hunde, så de skal også have. Mathias, fikser du bare lige det sammen. Du skal nok vise om konsistensen, ikke? Det begynder den skulle da blive kig. Så vender I den fortsat. Ja, det begynder at blive meget sådan rigtigt. Så får I sådan cirka en konsistens, der ligner en gang bræk. Og pik. Der er en lille bitte smule mere vand i. Bare lige for lige at clean. Så tager jeg den her rundt igen, så du kan gøre min nuggets. Nej, det har jeg styr på. Så tager I bare lige. Det kommer sådan lige an på, hvad konsistens I er ude efter. Ja, det er ikke til det. Kommer sådan på sådan. Nu kan jeg godt lide min kartoffelmos sådan meget god. Nu kan jeg lige fortælle jer en hurtig historie. Der var en gang, der skulle min far lave kartoffelmos. Han propper alt for meget vand i, så lavede han kartoffelsuppe. Han kom til at få for meget vand i, så det blev sådan helt flydende ligesom vand. Så han kom til at lave kartoffelsuppe, så han var nødt til at... Ved du hvad? Det er sgu ikke lige meget. Bare ikke få noget æde. Det er godt. Så er det færdigt. Så lægger vi over til siden her. Venter vi lige på vores nuggets, så tager jeg lige en skruetrækker her, på grund af den her, den er ved at løbe. Det ser rigtig spunket ud, det her. Men det er sådan, livet det nogle gange er. Hvis livet giver dig kartofler, så bruger man dem ikke, og ellers så får katten en lille tisselisse. Okay, resten af vandet hælder I ud. Medmindre I har en ven, der skal vågne. Rigtig hårdt. Men når I fortsat på jeres nuggets, de bliver færdige, I vender dem lige en gang eller 2. Det er sådan set bare lidt. Hvis det ikke bliver hurtigt færdigt nok, så tager jeg en smule persille. Og så futter I dem af. De brænder over. Det er lort her, det brænder bare på! Skal vi ikke have? Det brænder bare på. Jeg kan godt lide det alligevel. Ja, det kan jeg godt. Det er ikke sådan noget. Jamen, der er nogen, de er ikke færdige. No problem. Og nu magter jeg ikke mere pis, så nu tager jeg bare en gang persille. I speak kineser.
Jeg er rigtig kinesisk. Og så svitser vi. Så svitser jeg nuggetsene af. Ikke noget problem for dem. Og så går vi videre til en retning. Gør vi sådan her. Der begynder at dufte af 1000 brød og mad herude. Og så har vi lige besøg af et tog. Sjovt nok. Der tager I sådan en klat. Så lægger den ud i kanten. Så tager den. Det er til dig, det der er lavet. Ja, det er nemlig til dig. Så tager jeg en nuggets. Når Kenny bliver sur, kan han godt lide at komme på et komfur. Og så lige lidt kælde. Og så hvis man er sådan en lille bitte barn som Mathias, så får man også en lille bitte smule kælde. Og noget McDonald's mayonnaise. Fordi jeg er sådan en lille baby. Godt nok er jeg 13 år, men jeg opfører mig som en lille penge i år. Og så en bitte smule rigtig mayonnaise. Det kommer fra McDonald's! Det gør det nemlig, hvis det også gad at komme ud. Ej, det er lidt ulækkert. Det er lidt sæd. Ja, men det smager godt. Så er det tyk sæd. Så slukker I. Og så er der sgu serveret. Og så når man lige som mig, så går man ind og begynder før alle de andre kommer. Hej hej. Så vil jeg sige tusind tak, fordi I gad at se den her madblog her. Nu vil jeg gå ind og æde min aftensmad sammen med Matyrik. Og så håber jeg bare, at vi ses i den næste. Hvis I kan lide noget af det her, så må I meget gerne smide et like, så det kan være, at jeg selv finder på at lave noget aftensmad, noget pandekager eller et eller andet. Så jeg ved godt, at det blev lidt. Den blev ikke traditionel. Tusind tak, fordi I gad at se med, folkens. Håber, vi ses i den næste video.